Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer... nej, det bliver en af dem. Hej. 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 Vi prøver lige igen. Ja. Tak fordi du hjælper mig med at rømme mig. Hej, jeg hedder Lene, og det er min mand Kim. Nej. Den kommer på til jul. Hallo. Hallo. Ja. Jo, vi filmer. Ja. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Og jeg aner ikke, hvad vi skal sy. Hold lige vent. Hvad fanden kalder vi den? Okay. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Og jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. God jul! Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Skal du have et rigtig hyggeligt startprojekt som ny? Det kan jeg ikke snakke. Projekt. Vi prøver lige igen. Jeg tager den lige igen, for jeg bliver lige i tvivl om, hvad det egentlig var, vi lavede. Lige nu har vi endelig fået flannel. Ikke, nej, det har vi ikke flannel. Fnat. Vi prøver lige igen. Sådan troede du din Husqvarna Viking opal. Her sidder jeg... Det gør du ikke, du spoler. Hold kæft, undskyld. Ej, det går godt. Er det der omkring? Mm. Ja. Mm. Hvem kommer nu? Op, op, op. Sådan. Op, op. Værsgo. Tryk lyd på. Og nu er der også billede på. Det er godt. Hvor er du cirka henne nu? Ja, det ved jeg faktisk ikke, hvor jeg lige skal starte. Jeg skal lige fod på. Og du har en fodpedal derhen. Nej. Godt, jeg har ingen fodpedal. En anden fin funktion er, hvis man er i tvivl om, hvilken søm man skal vælge. Hvor fanden blev mit spørgsmål stående af? Og det første, vi putter ned i tasken, det er bunden. Skal vi lige tage den igen? Hold kæft, du er fræk, din lunge. Den er virkelig, virkelig varm. Så jeg skal lige have den her passet lidt til. Nå. Det der, det optager jeg, det ved du godt, eller? Ingen kommentar. kan man godt se det her? Ja, man kan godt se det. Ser du lidt. Mine sandaler? Jamen, det klipper jeg af. Are you sure? Ja. Godt. Kunne du klippe den der? Mm. Eller hvad? Skal jeg sige mere? Hvis ikke du vil sige mere, så... Hvad skal jeg sige? Det ved jeg ikke. Hvad? Var det rigtigt? Mm, sådan. Det gik jo godt. Det gjorde det. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Denne her gang, så kunne jeg sige det rigtigt. Og hold nu op, hvor har vi haft meget sjov med at lave masser af YouTube-videoer, livestreaminger, fysiske kunder. 2021 har været et helt specielt år. Første to måneder var nedlukket. Stof og Sy blev helt anderledes. Webshoppen rullede derudad. Og pigerne her i butikken, vi havde en helt ny måde at være sammen på. Vi har nydt det hele vejen igennem nedlukninger og fysisk åben igen. Det har været så pragtfuldt. Jeg er så taknemmelig over, at jeg har et team rundt omkring mig, der bare er så fleksible og fyldt med gåpåmod, masser af idéer og kreativitet. Rigtig glædelig jul for Stof og Sy til jer alle sammen. Jeg håber, I får et dejligt nytår og stadigvæk kan få glæde af at bruge alle vores tiltag. Glædelig jul alle sammen.